første? Første er vores. Det er mega mængderne. Ah, det er jo så også fordi jeg kører 4S også, ikke? Det gør du da også nu, gør du ikke selv? Du kører stadig selv. Samme batteri stadigvæk. Har du ikke skiftet endnu? Nej. Hvad sker der på det? Det kører rigtig godt nok. Det der kompositter er. Så jeg har da fyret 2x6 SA. Jeg er på min tredje sæt, hører jeg også. Nej, jeg giver den lidt gas, det ved jeg godt. Det kan jeg godt lide. Jeg prøver bare at få styr på den. Det har du sgu da fået, det må jeg da indrømme. Ja, vi kan ikke finde ud af, hvor man egentlig kejler den, hvis du er noget der. Den ramte et lille hul eller sådan noget. Den stod da lige på gulvet i hvert fald.